Hej skydelinger, så er jeg tilbage igen. Og den her video den bliver lidt anderledes, fordi den går direkte ud til What the fuck er det? Inden jeg begynder, så vil jeg bare lige sige, jeg har ikke som sådan noget imod What the fuck er det? Jeg synes hun laver nogle rimelig gode videoer. De er rigtig godt redigeret og helt skidtet. Og jeg synes også hun lægger meget mere tid i sine videoer end jeg gør. Så det er ikke noget af det jeg klager over. Det jeg derimod klager over, det er at jeg føler mig lidt censureret nede i kommentarsektionen. For i hendes seneste video, der snakkede hun om Anonymous. Og hun sagde følgende. At hacke betyder kort sagt, at et computersystems beskyttelse brydes, og der bliver derefter begået tyveri, hvor info og data bliver stjålet. Problemet var bare, at lige på det punkt, der havde jeg nogle andre informationer. Og dem delte jeg nede i kommentarsektionen. Jeg fortalte hende, at hacking, det var oprindeligt et ord, der opstod i MIT, Massachusetts Institute of Technology, blablabla. Og at det faktisk startede i deres jernbaneklub, hvor at hvis de for eksempel havde et modeltog, hvor de havde lavet nogle modificeringer, sådan så at modeltoget det blev bedre, så kaldte de det for et hack. Senere der begyndte man så at bruge ordet hacking omkring computerteknologi og programmering. For eksempel hvis man lavede et nyt program, der kunne gøre tingene nemmere, så kaldte man det også for et hack. Men så var det, at der skete det, at Hollywood begyndte at lave film omkring onde hackere, der hackede sig ind i regeringen og gjorde alle mulige dumme ting. Og det er netop på grund af det her, at vi i dag siger hacker, det er IT-kriminelle og alt det der. Det var det, jeg prøvede at forklare hende i min kommentar. Og jeg fortalte også, at der er forskellige kategorier for hackere. Der er white hat hackere, som gør de gode ting. De opdager sikkerhedshuller og fortæller folk, at hey, du har et sikkerhedshul, det må du hellere gøre noget ved. Så har vi black hat hackere. Det er dem, vi kender som de IT-kriminelle, der hacker sig ind på banker og stjæler penge og sådan nogle ting. Og vi har grey hats, som er de, det er de hacker, der ligger i en gråzone. Det kan måske være, at de hacker sig ind på din computer. Og det er jo teknisk set ulovligt, men de gør det i en god henseende. Og med at advare om, hey, du er altså blevet hacket, se at gøre noget ved det. Men af en eller anden grund, så kan man ikke finde min kommentar nede i kommentarsektionen. Jeg har en alternativ YouTube-kanal, som jeg surfer sådan lidt på YouTube med også. Og der prøvede jeg faktisk at lede efter min kommentar, men jeg kunne ikke finde den dernede. Og nu vil jeg bare lige slå en ting fast. Det kan godt være, at What the fuck er det ikke har censureret den kommentar. Det kan også godt være, at Google de gør det, fordi de har jo noget med deres algoritmer og alt sådan noget der. Så det kan godt være, at det ikke er What the fuck er det, som har været årsagen til, at min kommentar den er forsvundet. Men alligevel, hvis det er dig, What the fuck er det, som har gjort det, så synes jeg, det er virkelig dårlig stil. På din kanal, der har du lidt brandet dig selv som videnskabsmarie. Men en del af videnskaben, det er altså også at lytte til sine konkurrenter. At lytte til andre videnskabsfolk. Fordi der er nemlig det her, der hedder den videnskabelige metode, hvor der er en videnskabsmand, der fremlægger sin teori og siger, sådan her er det. Og så er der andre videnskabsmænd, der går frem og siger, nej, sådan er det ikke. Og her er mine data til ligesom at bevise det. Det er den videnskabelige metode. Men på din kanal, der er det ikke helt det samme, vi kører efter. Der prøver man lidt at holde de andre informationer væk, sådan så at man kun har sine egne informationer. Og det synes jeg bare er lidt underligt, når du brander dig selv som videnskabsmarie. Jeg kan ikke helt se pointen i det. Så jeg vil bare sige, hvis det er dig, der har gjort det, så synes jeg ikke, at du skal blokere kommentarer, som kommer nogle andre informationer end dem, du fremlægger. Jeg synes faktisk, du skulle vise dem ned i kommentarsektionen. Fordi det gør kun dine seere klogere. De får flere informationer, og set ud fra mit irrelevante perspektiv, der er det bedre for dine seere, at de får flere informationer. Men ja, det er bare et tankeskud. Men i hvert fald, folkens, det var alt herfra. Ses. I'm a